Den Peloponnesiske Krig, som varede fra 431 til 404 før Kristi fødsel. Det Peloponnesiske Forbund. Sparta og dets allierede blev kaldt for det Peloponnesiske Forbund. Sparta støttede oligarker blandt de allierede. Det Peloponnesiske Forbund fremstod som modpol til det demokratiske Athen. Den største sejr var netop sejren over Athen. Herefter udviklede det Peloponnesiske Forbund sig til et spartansk imperium, som brød sammen kort tid efter Spartas nederlag i Boiotien ved Leukotra i 371 f.Kr. Perikles. Han var leder i de første år af den Peloponnesiske Krig. Han døde af pest i 429 f.Kr. Hans strategi var at trække krigen i langdrag i stedet for direkte konfrontation. Athenerne kunne ikke lide hans politik, så de stillede ham derfor for retten og gav ham en bøde, hvor han kort tid efter døde af pest. Alkibiades. Han overtalte athenerne til et felttog mod Syrakus i 415 f.Kr. Han blev hjemkaldt på grund af anklage for helligblod. Han flygtede til Sparta. I Sparta gav han spartanerne gode råd om krigsførelse mod Athen. Efter et brud med spartanerne samarbejdede han med oligarkerne i Athen. Han måtte flygte efter et mindre nederlag mod Notion i 407. Han blev til sidst slået ihjel af Phykien i 404. Arkidamos. Kong Arkidamos II ledte den spartanske styrke. Den arkidamiske krig varede fra 431 til 421 f.Kr. Nikias. Den Peloponnesiske Krig blev afbrudt af Nikiasfreden, som var opkaldt efter den athenske general Nikias. Han blev sendt til Sicilien med en flåde og Alkibiades. Her besejrede Nikias syrakusanerne og belejrede byen. Syrakus kom siden og besejrede Nikias i 413 f.Kr. Feltherreproces. Det var en forræderiproces med 8 af de 10 athenske strateger, som i 406 vandt søslaget. Efterfølgende var feltherrerne blevet anklaget for at have nægtet at opsamle overlevende fra de synkende krigsskibe. Processen medførte kollektiv dødsdom til alle strateger og henrettelse af de 6 fremmødte ved folkeforsamlingen. Sokrates var den dag ved lodtrækning trukket til at skulle lede forsamlingen, hvor han forgæves protesterede mod proceduren.